Mojn, det er Jens Kattevæse i Fanden, Garme. Ja, nu sparer jeg jo godt over vand, jo. Jeg bruger ikke et toilet, men jeg har køjtet. Jeg har et kattetoilet derhjemme. En kattebak, jeg pisser, skidt og Fanden, Garme. Og så tør man en gang i uge. Jeg vil en nabo, jeg vil en hektor. Ja, det gør jeg fri for satan. Fri for helvede, bare af med lort det, og bare af til en nabo med skidt og Fanden, Garme. Så når man af med det lort, og så sparer man en masse vand. Katzen klo, katzen klo, ja da macht die Jens Åke fro, katze klo. Ja, kattetoilet, det gør Jens Åke glad, for jeg sparer en masse penge nu. Føj for satan, føj for helvede, du. Fanden gammel, du. Ja, sådan kan man nok gøre det, du. Bare kattebakke af til en arbejde, du. Bare det her med skid, du. Fanden gammel, du. Føj for satan, du.